Hvad så, guys? Det er Licoria News her. Der er simpelthen sket noget som sygt drama ind i chatten. Barracks er blevet smidt ud, og vi har lige en kort video, vi gerne lige vil vise jer, hvorfor han er blevet smidt ud. Og så har vi også et interview med Chris. Chris, kan du lige sige hej? Nej. Godt, Chris. Vi ser lige videoen. Nu skal jeg lige... Fuck. Jeg tror, den er her. Ja, så ser vi den bare. Så lidt baggrundshistorie, det er, at vi skal simpelthen... jeg skal sende ham et billede til hans baggrund, til hans banner, så lad os lige se her. Så sender jeg så det der. Fuck dig, Money, du fucking svin. Skrider eller kommer en fed fucking dyr. Du fortjener ikke at leve, din fucking lille perker. Ah! Ja, det var så klippet. Og han insultede også Chris, så nu har vi lige et lille interview med Chris. Chris, hvordan havde du det efter du blev simpelthen destroyed by Barracks? Jeg havde det virkelig skidt med mig selv, at jeg blev kaldt pattebarn af en, der græd på stream, på grund af at jeg blev subbuttet. Ja, okay. Synes du det gjorde ondt indeni? Ja. Men du har grædet ligesom mig indvendigt, bare rigtig trist. Jeg var helt trist og var helt død indeni. Ja, jeg kan godt forstå det. Vi kan også lige se en video med ham her. Med Barracks. Det var det sidste, inden han røg ud. Det er de klogeste ord, jeg nogensinde har hørt, så lad os lige se det. Det har skabt noget værd drama. Den video skal ned. Jeg vil bare gerne sige undskyld til de folk, jeg svinede til. Money og Chris. Og den video, vi snakker om, det er den, hvor han gerne vil have Money til at dø, a.k.a. mig. Så ja, lad os bare se videre. Det jeg synes, der skete, det var, jeg sagde noget virkelig dumt til dem. Og de hænger mig så ud. Jeg synes, de er gået lidt over stregen. Ved at jeg nu sidder her og bliver hængt ud i... Altså bliver gjort til grin i både... Han bliver ikke gjort til grin. Han bliver trods alt bare... Det er bare realistisk, det vi ser det. Den synsvinkel, vi ser det fra, okay? Der sker ikke noget dårligt med dig. Vi lagde bare en video op, hvor du sad og havde det rigtig hyggeligt. Reservely Korea og mainly Korea. Og det synes jeg ikke er okay. De har fået mig til at... Ja, det er bare ikke okay. Altså, I kan også se det. Altså, det er bare ikke okay, det vi har gjort. Men det han har gjort, det ved jeg ikke, om han synes er okay, men det finder vi ud af lige om lidt. Blive udstillet på den her måde. Blive udstillet som et trofæ. Ikke... Ja, vi ruller lige nogle reklamer, 2 sek. Der vi lige kan få nogle penge. Sådan nogle penge der. Hashtag YouTube Mons, vi laver også lige 10 minutter lang video, 2 sek. Trofæ, men... Ej, det gør vi ikke, bare roligt. Det er bare pranks all over the place. En mudderpøl, som bare skal hånes. Han vil gerne have, det han siger i den her video, som jeg forstår det, det er simpelthen, at at Barry simpelthen gerne vil være en mudderpøl. Det er det, jeg forstår ved den her video. Det er, Barracks, han synes det er godt, det vi har gjort, og han gerne, jeg mener, dårligt, det vi har gjort, og han vil gerne bare være en mudderpøl. Nå, jeg synes ikke, vi skal se mere af den her video, den var rigtig god, men så kan I simpelthen se her, at han simpelthen bliver simpelthen destrueret her. Og så skriver jeg bare GG easy. Jeg synes, det var alt for Licorious News her. Tusind tak for god video. Ses.